Men. Jo, jeg skal lige uninstalle Webs. Lad os se, jeg har Optifine. Men der er lige en ting. Jeg kan ikke optage nu. Men det er også fint nok kun at have én optagelse på samme kanal, ikke? Jo, så er det bare sådan for... Nå, men skal vi... jeg lægger. Eller min mus hakker. Er du? Hej. Hej. Nå, skal vi begynde? Squid! Okay, lad os se. Rasmus? Ja? Jeg kan se dig. Jeg kan også se dig. Er du sikker? Nej. Kan du se mig? Hvad? Nej, du er sikker. Er du sikker? Ja. Rygter. Du kunne godt se mig. Hey, fuck. Hvor lang tid har vi egentlig optaget derude? Jeg klipper lige lidt ud. Lad os se. Timer. Fuck, jeg downloadede en eller anden underlig timer her for ikke så lang tid siden, hvor et eller andet sådan... Du kan... free stopwatch. Du kan nu starte og stoppe din... og holde styr på dine YouTube-videoer. Og helvede, du kan drukne mig. Fuck. Du tør ikke! Den er fucking... Jeg har ikke husket at stoppe den. Den kører som en processor, Rasmus. Den har været i gang i sådan 2 dage, 47 timer og 36 minutter. Ja. Ej, var det klamt. Det er dejligt. Det gider jeg sgu da ikke. Ej, okay. Jeg smutter lige over til den der. Rasmus? Ja. Halbulla! Hvad var det? Gå væk! Nej! Det var en squid. Det var en squid. Jeg havde squid. Ups. Slemt. Det var ikke med vilje. Vidste du godt, at det... Jeg kan se dig. Ikke mere. Der er en lille kattekilling. Nej, hvor er den sød. Den skal have en pil i røven. Det er sørgeligt, vi ikke har nogen træer. Fuck. Hvad fuck er det for noget lort, du har spawnet til os? No idea. Okay. Rasmus? Ja? Jeg kan se dig. Nå. Jeg zoomer ind. Det må du ikke. Er du sikker? Det er snyd. Der er træer her. Hvorfor har du egentlig ikke nogen hale? Lavede jeg ikke en hale på dit skin? Det kan jeg ikke huske. Jeg husker, jeg brugte sådan 4 timer på bare sådan gå frem og tilbage, bare sådan, hvordan skal ørerne se ud? Hvordan skal de se ud? Eller bare sådan. Jeg sad nemlig og kiggede efter sådan en andet katteskin. Jeg tror, det var i sort. Eller noget. Det var mega interessant, ikke? De der 4 timer der, ikke? Ja, fordi det var sådan 2 computer i hver ende af rummet. Jeg skulle hele tiden gå frem og tilbage. Det var sådan lidt gå væk. Jeg kan godt lide, at man kan se så meget under vandet med Optifine. Det er næsten sådan lidt urealistisk. Nej. Har du ikke Optifine på? Nej. For helvede. Det burde du næsten på. Du ved godt, det giver dit Minecraft et... oh my god. Et frame boost. Du løber. Det er rigtigt. Seriøst? Ja. Jeg tror ikke på det. Det gør så, det kører bedre. Jeg kan godt sende den. Ja. Men så må du også gerne sende mig et optageprogram, der ikke kører sig med et Minecraft, eller overhovedet ikke kan optage. Du kan også prøve at gendanne din computer. Nej. Hvorfor? Har du fordi jeg næsten lige har fjernet alle programmer på den. Jeg gider ikke til at installere det hele igen. Hvorfor? Du kan bare vælge at lade være med at installere alle de der crap der, du har sådan noget. Så du bare, det eneste du vælger, det er Skype, Steam, Origin, anti-malware, DxTory, iMunit, og det er det. Distifragmenteringsprogram. Program. Du kan også bare downloade et program, der kan clean din computer helt op, i stedet for sådan distifragmentering, C-cleaner, afføringsnumse, cleaner. Malware, anti-malware, det fik min computer til at blive hurtigere. Fordi der sad sådan en... Ja, men du ved også godt, der sad sådan en afsted på min harddisk. Prøv Rasmus, prøv at downloade det, der hedder Advanced System Care. Nej. Hvorfor ikke? Fordi det smager kage. Nej, det er fordi, at det er alle de programmer, du har, som sidder og fylder alle sammen i et, som gør det hele, når du bare trykker scan. Det er et små for. Emneskifter.
Vi taler om emner. Den er gris, ikke? Den er for grim. Ja, jeg har en seng til mig selv. Eller jeg kan lave en seng til mig selv. Rasmus, Ja, ved du hvad? nej. Du kan se mig. Skal vi ikke sige, det var alt for lige nu. Okay. Det var vores test episode 1. Ja, det er test episode 1. Men nu har du altså gennem den her server, Rasmus. Men det skal jeg nok. Okay, Men det er helt fint. okay. Se ja. See ya! Suckers.